Her har vi så testopstillingen. Og der er garnvinden, hvor tråden kommer af der og går igennem et øje her og bliver viklet over på spolen der. Og sådan ser det så ud, når den kører. Og det går jo vældig. Nu vil damen så lige hjælpe det sidste færdig. Men det, der skulle til, det var altså, at den der klods der kom noget længere ud for at bringe balance i det her system.